Jeg hedder Ditte, og jeg er medlem af 3 lokale uddannelsesudvalg på ambulance- og redningsområdet. Det er 3 stærke LU-udvalg, jeg sidder i. Der sidder nogle meget engagerede mennesker. Vi sidder med forskellige baggrunde og i forskellige virksomheder og organisationer. Og sammen synes jeg, vi er rigtig gode til at få sat nogle emner på dagsordenen, så vi forbedrer både uddannelser og kurser. Og vi får uden tvivl også øget og højnet kvaliteten. Vi har blandt andet arbejdet med at ensarte de spørgeskemaer, som skolerne sender ud, så vi spørger om præcis de samme ting. Og vi er blevet enige om på tværs af skolerne, at vi vil dele resultaterne. Så når hvis der er noget, der virker et sted, så kan man blive inspireret et andet sted i landet. Så vi samlet set kan løfte og højne kvaliteten af uddannelsen. Vi har en meget stærk ambulancebehandleruddannelse. Vi får nogle rigtig stærke elever ud, og det kan vi som operatør se i den anden ende. Altså de elever, vi får ud i driften, de er gode. De har en meget høj standard. Jeg synes, det er meget vigtigt, og det er meget meningsfuldt at være med i de lokale uddannelsesudvalg. Der bliver drøftet vigtige emner, som har reelt betydning for kvaliteten af uddannelser og kurser. Nogle kan vi løse på stedet, kan man sige, i uddannelsesudvalget, og noget bliver båret videre til øvrige udvalg og andre beslutningstagere. Jeg vil opfordre nye LU-medlemmer og eksisterende for den sags skyld til at være nysgerrige og spørge ind til ting, der undrer dem, spørge ind til, om forskellige forhold måske kan forbedres på uddannelsen. Jeg vil opfordre dem til at være engageret i arbejdet, fordi det kan virkelig rykke noget på uddannelserne.